Hej alle kunstelskere. I dag er jeg super spændt på at introducere jer for et fantastisk talent, Margarita Cacchan. Hvis I er vilde med abstrakte og naturalistiske malerier, så har I noget at glæde jer til. Margarita er billedkunstner og sælger nogle af sine smukke værker hos Holms Galleri. I kan se hendes kollektion på deres hjemmeside holmsgalleri.dk. Hendes billeder som for eksempel fantasi, dagtid og meditation fanger virkelig essensen af både abstrakte og naturalistiske stilarter. Men hvad gør Margaritas kunst så speciel? Jo, hvert maleri fortæller en historie og vækker følelser, der er både dybe og nemme at relatere til. Uanset om det er de livlige farver i hendes abstrakte værker eller de fine detaljer i hendes naturalistiske malerier, er der noget i hendes kunst, der taler til alle. Nu skal I høre noget spændende. Margarita Cacchan forbereder sig på en udstilling i Kunstbygningen Filosoffen den 15. til 27. april. Det er en fantastisk mulighed for at se hendes værker helt tæt på. Hendes atelier i Middelfart er et sted, hvor kreativiteten flyder frit. Forestil jer at se, hvor magien sker. Det er som at træde ind i Margaritas verden. Udstillingen i Kunstbygningen Filosoffen vil vise en blanding af hendes abstrakte og naturalistiske stilarter. Det er ikke bare en udstilling, det er en oplevelse, som I kunstentusiaster ikke vil gå glip af. Så sæt kryds i kalenderen og husk at besøge udstillingen. Tro mig, Margaritas kunst skal ses i virkeligheden for at blive værdsat fuldt ud. Uanset om I er samlere eller bare elsker at opleve ny kunst, er dette den perfekte begivenhed for jer. Tak fordi I så med i dag og tog et kig på Margarita Catchans spændende malerier.